Men ja, jeg vil sige, den kan ikke rigtig ryge ned i så meget, vel, men så er der sat med mange lærerone, hvis de, vi skal ind og have fat i alle de der små der. Men altså jo, det burde man jo egentlig kunne. Nå, jeg må hellere dele op og lige tage en side af gangen eller et eller andet her. Hvad fanden gør vi her? Skal jeg herude og have et eller andet? Der er noget herude her. Nu rammer du bare ikke den, jeg har hænger i, vel? Nå, der er ikke sav på. Sav. Jeg ikke vidste bedre, at vi troede, du stod med munden fuld af et eller andet mad. Det kan jo ikke have sin rigtighed. Ja. Ja, det der. Så er det sgu lige sådan der. Det kan jeg tænde kameraet før egentlig, kan du huske det? Det vil vise dig, når jeg kommer hjem. Dejlig, dejlig, dejlig vandring her. Ah, det er jo simpelthen, det er det her, det hele handler om for helvede. Der er sikkert mange, der kunne gøre det meget mere elegant. But not me. Er du stolt? Ja. Nå. Ja. Giver mig honing i tiden. Ej, det var dernede. Yes. Bum. Den er der, den er der. Tjek, og der er noget derovre også måske. Ej, der er godt nok langt over. Det går ind i hinanden, men altså, jamen det er ikke det, jobbet går ind ud på, vel? Nej, nej. Ja, det har jeg snakket med dem om. Jeg sagde, hvis det var mig, så ville jeg få ryddet op i bøen. Og så lade en vokse. Ja. Så, men det, der var det, vi var oppe og... Altså, så sagde han, jamen det, så sagde jeg, det var hurtigt. I hvert fald en dag mere. Ja. Hvis man skulle fjerne alt, der hedder bø, som går og knæver en. Du kunne godt bruge den der captain hook, men det er lige i overkanten og ligger og leger med det nu sikkert. Okay. Men det er lige, jeg skal bare lige have den der over. Nej. Nej, men du har også en på bagsiden. Nå, ja. Det er også godt at øve lidt. Lidt branchwalking her. Det gør vi. Dejligt, du. Det er fantastisk. Jeg ville hoppe rundt i det træ her hvis hele tiden, hvis jeg havde det her. Kan du ikke lave en aftale? Vi kommer og træner her. Så vil jeg sige, at det er med i bakken. Hvis vi får lov at træne, så skal vi nok sørge for, at de her træer, de står. Vi skal tage den her, så vi kan komme rundt. Se, den går også vej i vejen, når du står og skraver på den. Ja, jeg ligner lidt mere en, der er ved at skide bukserne her, end en, der er på arbejde. Der var du. Fucker.
Kom så der. Sådan. Lobbele. That's walking lobbele. For fuck's sake, man. Jeg havde engang en irsk arbejde i England der. Der er en irsk chef. Det var sjovt at høre ham. For fuck's sake, man. Det er du sagde uff. Nå, det var bare, at du sagde uff. Den er knap. Så kan den gå derned, kan den ikke det? På en eller anden smart måde. Jeg vil ikke tage den ned med krogen bagefter. Det er chance at gøre. Og piveri. Skal jeg længere end den her? Det skal jeg vel ikke. Ja, du har den på din højre side, og den på din på højre side af stammen, når du kigger ud. Ej, de banker mod hinanden, de her. Det gør i blæsvejr, det er jeg ret sikker på. Hvad er vi så? Så er der ryddet op herude, er der ikke den? Nej, der er en deroppe måske. Det kan jeg ikke se herfra. Jamen, der er lidt på, altså. Ved du, hvad er det med det her? Der er så meget der. Det vigtigste, det er det, der er herinde. Ja, det vil jeg også sige. Og så er jeg inde i, så har vi ryddet op her. Og så skal jeg ind og fat i. Så skal jeg ud af den her. Og den deroppe. Nå, den der er. Så tager jeg lige den her side af træet først. Er det ikke det? Jo, det er sgu det. Yes. Det er jo næsten, som at være på et eller andet kursus, det her. Det er fedt. Det er godt. Er det det her? Det er godt. Ja, det er lige præcis sådan noget her, der. Fordi man gør det bare alt for lidt, ikke også? Altså, det er jo det her, der er egentlig sidder i sindsen i alt det her. Og klatter rundt i sporer, og det er det, folk er mindst imponeret over. Ja. Når de ser, man tager sporer på, så... Nej. Hvad må jeg sige, de der? Selvom min familie ikke var til det med de der, så er de jo dygtige i helvede. Hvad fanden, hvis man heller ikke laver andet? Så. Yes. Skal jeg ud på den? Det kunne godt være, at jeg skulle gå ud og tage. Nu er jeg nede i højden, du. Det tror jeg, jeg gør. Kom ud på den anden side. I stedet for at gå op. Det giver mere mening. Ja. Men der er en lille en derude, tænker jeg. Jamen. Nej. Ja, det er det. Åh, kæft, den er flækket heroppe, den er rolig. Den store der? Ja.